Hej sammen. Nu skal jeg smage den, og jeg er på Markus' kanal igen. Ja. Yeah. Den dufter godt. Den dufter virkelig godt. Man. Snif til den. Det dufter slik. Tag en overdosis af den. Wow. Det smager tyggegummi. Og melon. Tyggegummi melon, de der. Men den her melon, den kender jeg godt. Den kan købes i Danmark, melonen. Jeg købte den her sodavand på Nørrebro, når det hedder Guldkiosken. Husk at tjekke Monster-sangen. Ja, husk at tjekke Monster-sangen. Ja, Abonner på ham her ved at trykke lige der. Eller slutningen af videoen. Jeg vil gerne give den 4 stjerner, det er faktisk okay god. Ret god. Og jeg giver den 4,5. Og vent lige, en ting til. Hvis I abonnerer på Jonas, det er Dennis Jonas, disliker mange gange for mig.